Glimmer med Linda Udby som Olga Benedikt og Pia Basballe som Ludmilla Anastasia. Olga er 25 og Ludmilla er 23. De er begge enebørn af meget velhavende familier fra Tripsekons hovedstad Gordagath. De kender kun livet i luksus, men bryder gennem som modeskribenter med en succes af en forside historie om opsendelsen af Tripsekons måleraket. Deres arbejde med at få adgang til byens bedste fester, de mest populære modeshows og møde de rige og berømte, har for alvor presset dem ud i mange udfordringer. Episode 18. Olga og Ludmilla kører til regeringsbygningen for at få fat i industriministeren, men Lisette overvåger dem og ringer til vagten for at få ham til at få pigerne til at vente på hende. Men i stedet ringer Olga og Ludmilla til advokaten og kører ud til ham. Lisette følger efter dem og kommer i heftig skænderi med Ludmilla på gaden foran opgangen. Olga prøver at glide olie på vandene, men Lisette er vred og kører afsted med uforrettet sag. Veninderne tager med advokaten til politistationen, hvor Lisette forklarer, at hun har fået ordre på at tilbyde den beskyttelse. Men hun afslører samtidig, at hun ikke stoler på sin ledelse og beder veninderne om at beholde negativerne lidt endnu, samt at tale med tekniker Oleg og videregive hans forklaring gennem STS. Veninderne indvilliger og tager til hospitalet, hvor natlægen Vasco viser dem ned til de aflukkede celler. Her fortæller Oleg, at den kuriske spion Silka tvang ham til at smule negativerne ud fra raketstationen, og han gjorde det ved at sy dem ind i Krishnas noir-noir-noir-tøj, og derpå hjalp han til med at kortslutte bankboksdøren. Veninderne er netop blevet færdige med forhøret og vender tilbage til Vasco Smir, der venter ude på gangen. Der står Vasco ude og smiler. Nå, fik I ordnet, hvad I skulle? Vi blev lidt klogere i hvert fald. Ja, men det er den mest rodede sag. Ja, ja. Men helt ærligt, så havde Olga en oplevelse. Vi på et tidspunkt boede på hotel. Det er du altid nødt til at fortælle om, Olga. Altså, vi boede ved det hotel, og så midt om natten, så kommer jeg ud, og så står der et glas med, hvad var det, cognac eller sådan noget? Vin eller cognac. Som var helt fuld, rødvin var det. Som er fuldstændig urørt, og en cigar, der bare står og brænder. Altså, og på det tidspunkt, der må jeg nok have, vi faktisk ligesom haft nogen efter os før det, og ligesom haft indbrud og sådan noget. Så vi troede bare, det var dem, men så kom vi til at tænke på, om ja, nu er alt det der vampyrhistorie, du ved, ikke? Altså, det var sådan et tydeligt signal, ja, at der ikke var drukket vin, og der var ikke røget cigaren, og der lå sådan kort, jeg ser dig, jeg har set dig, eller sådan noget. Altså, kunne en vampyr finde på sådan noget? Det lyder ubehageligt, I meget ubehageligt. Det var virkelig ubehageligt. Men vi kunne ikke lade være med. Det bare lyder det mere som en eller anden pervers stodder, jeg undskylder, jeg siger det. Men det kan jo godt være i kombination med at være vampyr. Det ville være usædvanligt. Hvorfor? Okay, alligevel. Altså, vi spørger dig, fordi du ved så meget om vampyr. Ja, det gør jeg jo så ikke, men jeg ved sikkert mere end så mange andre lige i det her rum. Men jeg vil prøve at undersøge sagen. Ja, det var mere, fordi vi tænkte, altså, kan vampyr, kan de overhovedet ryge på en cigar, for eksempel? Eller kan de overhovedet drikke rødvin? De vil ikke drikke rødvin. Nej, vel? Og det var nemlig derfor, vi tænkte, okay, det er jo ikke rørt. Måske det er ikke bare sådan en creepy særligt statement. Særligt beskeden, synes jeg er interessant. Ja. Jeg har set dig. Jamen, hvad kan det betyde i sådan vampyrøje med? Skal jeg jo passe på med at gætte ud i ting. Nej, du må gerne komme med nogle teorier. Måske er det bedst at lige undersøge tingene først, inden jeg begynder at komme løse teorier. Kan du ikke bare sådan, hvad er din umiddelbare bud? Vi skal nok vente og høre mere. Det kan godt betyde, hvis det skal ses i forbindelse med vampyrer, at man er blevet udpeget som sin udkårne. Altså som det næste offer, der skal bides. Nej, jeg tror, en del der mere end det, tror jeg. Kan du ikke huske, vi havde sådan lidt med, Katja var madpakken, og Larissa var den udkårne, som ikke skulle være madpakken. Ej, hvad betyder det, at udkårne noget? Jeg tror, det er sådan en, der skal være vampyr på længere sigt. Ej, had! Udkårne, du skal være hans kone. Ja, han er vampyrkone. Jamen, det er det, jeg er bange for, Olga. Ej, det skal da ikke nyde noget af. Det synes jeg også, så kan vi, altså, så meget, meget trist, så holder du op med at være Olga. Men igen, det var det, jeg sagde. Det er en teori. Ja. Men vi var bange for, at det var sådan noget i den stil, og det var derfor, vi gerne ville vende dem. Jeg har jeres valid, så jeg kan skrive til jer. Jeg prøver at undersøge sagen. Ja. Har du hørt noget mere om hele den vampyrhistorie der? Altså, det ser ud som om alt er helt roligt. Han lukkede stadig ned i en eller anden hemmelig kælder. Ja, bestemt. Jeg er ret sikker på, at vi fik lukket den sag. Jeg var bare bange for, at det var ham igen måske. Eller, et eller, eller der var flere? Eller. I skal være klar over, at det er meget muligt, at de kan agere gennem en slags agenter. Altså, det er jo ikke sådan nogle statsagenter eller noget, men de bruger Scania. I så jo selv Scania'erne. Ja. Og vi så, hvordan Katja opførte sig. Altså, hun var jo helt rolig. De kan godt gøre den slags ting. Også mens de ligger med en pæl i. Ja, men det, der kan være faren ved det, er, at hvis de gør det, så er det, fordi de vedligeholder noget. Det vil sige, at de forventer, at deres herre kommer tilbage. Men nu skal vi igen passe på med at ikke male fanden på væggen. Vi sidder og gætter. Jeg ved ikke så meget om vampyrer, som man skulle tro, men jeg vil undersøge sagen omkring det der. Jeg synes, det lyder meget besynderligt. Og jeg håber, der er tale om en eller anden pervers stod. Det vil være bedre håndterbart. Jeg har desværre en hel arbejdsnat. Ja, undskyld. Men lov mig en ting at holde øje, hvis der skulle være noget igen, der viser sig. Ja. Og kom til mig med det samme, hvis det er. Jeg skriver til jer, når jeg har undersøgt nærmere med vinen og cigaren. Tusind tak. God arbejdslyst. Ja, men vi kan jo fortsætte.
Så I tager elevatoren op igen og siger farvel ude i hallen, ja, og han fortsætter op i hospitalet. Jeg har virkelig brug for at komme hjem og få et bad og sådan, og men ikke hjem måske. Ja, vi skal ikke til hjem. Et hotel, hvad skal vi gøre? Skal vi ikke tage direkte tilbage til hende sæt og fortælle, hvad vi ved? For vi skulle ikke tage tilbage, vi skulle skrive til hende vi skulle skrive til hende i STS'en. Vi skriver det i STS'en. Ja, vi skriver en lang smøre i STS'en. Så jeg sætter jeg ude i hånden på hotellet og skriver en lang smøre. Ja. Hvad søren? Der er I jo piger. I indgangen, der ser I Astrid, der står i sin pingvin høje hat og silkehalstørklæde. Det er så fint at se dig. Det var da fornøjeligt. Ja, hvad laver jeg du her? Jeg ser, at I har det okay. Ja, vi har været forbi biometer og alt muligt. Vi har haft en hård nat. Det var en hård nat, så vi endte her. Jeg forstår, det var hårdt, og jeg vil ikke bebrejde jer. Men I må forstå, hvor bekymret I gjorde mig, da I skrev, at nogen var efter jer, og I blev jaget i byen, og I ville komme. Og I skrev, I var på vej, men I dukkede aldrig op. Nej, men det var bare hende. Hun er sådan en heftig kriminal. Hun ville bare snakke med os, og snakke med os, så vi gad altid ikke at snakke med hende. Hun er sådan en kriminal. Hvad vil hun snakke med jer? Jamen, det er åbenbart om den der Grisha-fest der. Jeg troede, den sag var ude af verden. Ja, det havde vi da også hovedet. Men det er jo fordi, vi ikke har aflægget viden. Vi har ikke afgivet viden af os. Men hør engang, I sidder der lige to drukne mus. Skulle vi ikke gøre noget ved det? Få lidt. Hvad siger I til en behandling på trikotage? Det kan vi ikke sige. Så kan vi gå ud og spise. Det kan vi bare ikke sige. Nice. Prøv at vise en natrestaurant. Ja, vi er bare så trætte. Det kan vi også gøre noget ved. Vi kan forbi en lille biomat. Jeg hørte, at man faktisk skal sove på et tidspunkt. Værste. Men hvis man vil være kondisør, så skal man kunne holde den kørelængende. Ja, jamen det er jeg godt klar over. Ja, der er bare mange ting at holde styr på. Det er der. Måske skulle vi bare tage en tur til cottage, så kan vi, tænke over, når man ligger i dampbad, så tænker man bare bedre. Også selvom man er træt. Er det ikke rigtigt? Naturligvis. Kom, piger. Så giver jeg Jeg skal lige ud og pudre næsen et øjeblik. Og går du ikke med ud og sætter min makeup, fordi det... Jeg venter ude i bilen, piger. Ja. Okay. Ja. Olga, helt seriøst. Hvis den mand er sådan en top agent, så tør jeg da ikke sætte mig ud i en bil med ham. Hvem siger vi overhovedet når frem til trikotage? Så ud rundt om hjørnet, sæk over hovedet, væk var vi. Det er ikke den slags spag, jeg gider. Nej, okay, du har en pointe. Og så vifter han det, han ved, vi elsker allermest for en næsen på os. Ja, men det var også det, jeg kunne ikke... Jeg så bare trikotage for mig og tænkte, hjem. Jeg så også med det samme et billede af mig ligge i et bunkerbad og have det så rart. Men jeg ved det ikke, altså, hvis vi først sætter os ind i hans bil. Ja. Han er top agent, han kan krølle os sammen med sin lillefinger. Vi har ligesom besluttet, at vi ikke stoler en fløjtende bønne på ham, og han måske er spion for Noxious. Ja, eller for et eller andet, vi ikke ved. Jeg tror mest, det er Noxious, at han er agent for Noxious, og hende der Silke. Det passer med, at han stod over for hende der Silke, og de sagde, du var på den samme side som mig, og så var de alligevel overhovedet ikke på samme side, fordi så skød den ene den anden, eller gokkede hovedet, og jeg kan ikke huske, hvad der skulle. Hvordan kunne han tro det, hvis de var spioner for to forskellige lande? Måske har de sådan et eller andet samarbejdet imod Triptagon, og så har de jo virkelig overhovedet ikke været på samme side, for den ene var agent fra den ene land og den anden, og han talte lige vana, fordi det gør man i Noxious. Kan det være, hun også lige kunne det. Nej, prøv at, vi har besluttet det. Du skal ikke begynde at skifte mening igen. Vi har besluttet, at han er en ond spion. Men det er trikotage. Ja, trikotage. Ja, jamen jeg er helt enig. Mm. Og alle de forbindelser, han havde. Men prøv at høre, han er pivfarlig. Ja. Sidst vi så ham, stod han derude i rummet og sagde, alt er bare så fint og godt med sin hemmelige uniform på. Og så havde han bare lavet Silke tage med op i... For han var helt med på, at hun skulle tabotere den der raket. Og muligvis så... Men det har gjort jo ikke, jo. Ved vi noget om, hvor langt vi er nået? Den er nået til månen. Og det er i gang med at bygge. Så kan det jo være, at hun er blevet taget ud af spillet og blevet opdaget eller andet. Jeg ved det ikke. Det er bare stadig mærkeligt, hvis de... Altså, hvis de det kan også være, at hun er med... Agenter for to forskellige lande. Det kan også være med, at det ikke var hendes opgave at sabotere det på vej op, men at det var hendes opgave at sabotere deroppe, eller gøre et eller andet forkert ved det. Vi ved ikke, hvad hendes opgave er overhovedet, hvad den går ud på. Men er det ikke bare mærkeligt, at hvis du er spion for et land, og du opdager en anden spion er spion for et andet land, vil du så ikke angive vedkommende på en eller anden måde, og sådan få sagt, hey, det er en spion fra Kurien? Vi aner overhovedet ikke, hvad hans opgave heller er. Måske er det vigtigste bare at sabotere Triptagons projekt, så det ikke bliver til noget, fordi det er bedre, at Triptagon bare kommer ned med nakken. Vi er det mest civiliserede land i verden, og vi er fremme foran alle andre. Det så det gælder jo bare om at få os ned med nakken. Ja, det kan jeg godt se. Altså selvfølgelig. Vi er jo en trussel for alle. Det er vi. Ja. Det må vi bare erkende. Jeg tør ikke tage med ham. Jo. Men når vi vælger ikke at tage med ham, så afslører vi så også, at vi ikke stoler på ham. Det altså, må vi så også erkende. Ja, eller også skal vi bare sige, ved du hvad, tusind tak for tilbuddet, men vi overgår det simpelthen ikke. Altså, hvis du kiggede sådan på mig, ville jeg jo tro på dig. Ja. Det ved jeg ikke, om Asti gør. Jo, prøv at se, hvor træt jeg ser ud. Prøv lige at se min rande under øjnene. Okay, men der skal du skal bare lige huske, han er... Ej, prøv helt ærligt, prøv lige at se min rande under øjnene. Ja, han er topspion. Så vi skal bare
fuske ham så vildt. Tror du, kan man ikke lægge en make-up, der understreger randen under øjnene eller sådan et eller andet? Det vil du prøve at se det på mig. I hvert fald. Det behøver det du overhovedet ikke. Det er det, I plejer at undgå. Ja, ja. Nu gør vi det modsat. Fremhæver kravetær og sorte rande. Vi prøver lige at... Karisma. 12. Hvor god den er. Hvad er det? Det er 7 plus 5. Det er lige præcis 12. 12. Ja. Hold op, hvor ser I bare ikke kønne ud. Nej, det er endnu værre, når man ser sådan ud. Så føler man det også endnu værre, end det var lige før. Vi må skrive en 10 ting, du ikke må gøre, når du lægger makeup omkring den her oplevelse. I den næste blok. Ja, i den næste blok. Okay. Ej, helt ærligt, tror du, jeg overhovedet får nogensinde rettet op på de der rande under øjnene? Altså ikke dem, som vi har tegnet på, men hvad med de andre? Ja, det næste gang, vi selv tager i trikotage uden Asti, så skal de nok fikse det. Dyb indånding og slæb os ud til Asti. Han sidder ude i sin bil, bag rattet, og smiler, hvad han ser. Ja. Kom Asti, indenfor. Ja, men prøv at Asti, jeg kender det, men vi er så gerne, men vi er simpelthen. Prøv at vi har været på fod, og jeg ved godt, du har overmenneskelig styrke og kan feste en udtræk. Snikkesnakke. Ej, se nogle puder, du har under øjnene. Jeg ved det godt. Du har da brug for et mudderbad. Ja, du da også. Men helt ærligt, vi er faktisk mest brug for så dropper vi restauranten og kører kun ind til ren nydelse og velvære på Trikotage. Bare ind på bagsædet. Kom lige. Asti, jeg kan, ikke? Prøv at høre, vi vil simpelthen noget. Kan vi ikke lave en aftale senere? Men vi skal simpelthen bare sove først, det bliver vi bare nødt til. Jeg vil hjem i min egen lejlighed, og jeg vil ligge med gardinerne bare trukket ned. Og så og bare have 8 timer søvn i mindst smule, fordi det har været så tumultarisk. Sådan skal det heller ikke være. Jeg vil gerne tilbyde det. Jamen, du er så men sød. Naturligvis, hvis det er det, jeg har brug for, så skal jeg nok køre hjem. I sætter jeg bare ind, så kører jeg hjem til jeres lejlighed. Jeg ved, hvor det er. Ja, det ved du. Det ved jeg. Men jeg må indrømme, at... Vi har bare lovet Soja lige at komme op og aflevere noget hos hende. Så... Jeg venter. Det behøver ikke at vente. Han er som en bussemand, du ikke kan få fingeren. Du behøver... Altså, det støtter dig, Asti, men du behøver ikke at vente, fordi at vores vogn kommer om lidt. Så det passer fint. I vil ikke bange for mig? Nej da, overhovedet ikke. Men Asti, man kan nå dertil, hvor man bare... Jeg er en kultiveret herre, og selvom I er meget smukke, jeg kunne aldrig finde på at lægge en finger på jer, hvis... Nej, du misforstår fuldstændig. Du er kultiveret. Du er fantastisk. Vi er simpelthen bare så træt, og vi har brug for lige at rykke stikket et øjeblik. I er chauffør til døren. Hvad skulle problemet være? Ja, det er super sødt af dig, men vi har simpelthen brug for lige at hive stikket. Altså, ja, bare lige at være os selv. Du er slet ikke klar over, hvor vildt det er vores sidste. Og jeg er ked af, at vi normalt er vi ikke så normalt, så vil vi altid bare sige ja til luksus og forkælelse. Tal ikke mere. Det er ikke en mands opgave at presse på, kun at yde hjælp. Hvis I ikke har brug for den, skal jeg selvfølgelig ikke bede om at tage. Du må ikke være sur, Asti. Jeg er aldrig sur. Men naturligvis kan man ikke køre bort herfra, uden at være lidt skuffet i hjertet over at have jeres selskab. Asti, det gør ondt. Men have nu en rigtig god aften, og pas nu godt på jer selv. Vi kontakter dig igen, når vi er lidt ovenpå, ikke? Så vær sød lige at skrive, at I faktisk ikke er kommet noget til. Ja, undskyld. Alt det, vi keder af hjertet. God aften til jer. Møs. Jeg starter med motoren, og kører væk på kantstenen. Det klarer vi da meget godt, gør vi ikke? Tror du, han købte den? Han har så meget gennemskud. Tror du? Ja. Ej, pis. Ej, jeg synes, det lød sådan realistisk nok, ikke? Det lød super realistisk. Og du ser mega træt ud. Men vi vil altid sige ja tak til luksus. Han kender os, og jeg kender os, og du kender os. Og vi vil aldrig sige nej tak til at blive forkælet. Nå. Jeg synes, vi går op til Soja. Så okay, det kan godt være, han har luret os, men han kan ikke sådan helt bevise det. Han kan godt have en lille bitte tvivl nede i maven. Være, ikke? Okay, måske de så os bare vildt træt ud, så det kan godt være rigtigt. Og han er topspion, og han tror ikke, dør på os. Ej, du skal ikke være så negativ. Jamen, jeg er blevet hundebarn ud, okay? Okay. Og I skal ikke være bange for mig, og jeg står bare og ryster en bukserne over ham, fordi han bare kunne... os i bagagerummet og aldrig nogensinde ville nogen se os igen. Men han gjorde det ikke. Nej, det er da fordi, vi står her, hvor alle kan se det. Den mand er gennemskål. Hvad siger du nu? Han talte flydende vaner. Det er vi enige om. Ja. Flydende vaner. Og den måde, han torpederede vores bil dengang. Nej, vi skal jo ikke gøre op i en spil. Altså, vi er jo ikke... Vi ved bare det faktisk så opmærksom ikke med sikkerhed. Hvad? Vi ved det ikke med sikkerhed. Nej, men det er bare så mange indicier til sammen danner et rimelig klart billede af, at den mand er gennemskummel. Ja. Han er puttet ned i kassen med noxianske spioner, og der er tape og bånd og ræb om den. Den kommer aldrig op. Hvor skal vi tage ind på hospitalet igen? Skal vi ikke gå op og lige sige hej til Soja? Klokken er halv i den her. Ja, vi går ikke op og sige hej til Soja. Skal vi gå op og tage Sojas seng? Tag sengen ved siden, når jeg lægger så sove. Jeg har virkelig lyst til det. Jeg er simpelthen så træt. Og vi har lige sagt nej til trikotage.
Nu skal du ikke begynde. Nej, nej. Vel, det var dig, der synes, vi skulle sige nej til sabotage. Vi har sagt nej til sorte sække over hovedet og aldrig se vores familie igen. Okay. Det er det, vi har sagt nej til. Hvor skal vi tage hen? Jamen, jeg tør ikke tage hjem. Nej, tør jeg heller ikke. Men på den anden side blev vi også bare fundet lige med det vold sidste gang, vi tog på Hotel Glass. Altså, selvom det var sådan et total no-name hotel, ikke? Jamen, vi vidste først, vi blev forfulgt, da vi boede på det. Før det, der passede vi slet ikke på. Nu passer vi på. Så der må være en anden udgang i hospitalet. Der er flere udgange. Godt. Altså, jeg tror, vi må lige vente, og så lige kigge ud af vinduerne et stykke tid, hvis vi går op på første sal. Bare lige for at se, at der ikke holder nogen. Og lav en tans. Syv. Ja, ja. Der er ikke nogen, der ser mistænkelige ud. Der er en række af taxaer, der holder derovre, hvor de plejer at holde, og biler, der kører frem og tilbage ned på gaden. Altså almindeligt liv. Alternativet er, at man går ud af bagdøren, og så kommer man ud i baghaven og kommer ud af parkudgangen. Nej, det tør jeg faktisk ikke engang. Der er for få mennesker. Måske skulle vi, vi låne Sojas nøgler og så overnatte hos hende. Det er så lang tid siden, hun har været involveret. Du bedte på sidste gang, jeg foreslog det, så sagde du, ej, vi kan ikke være bekendt. Jamen, det er fordi, det er så lang tid siden, at hun har været involveret i noget som helst. Så det kan være, de holder. Så lad os rode hende ind i det her, ikke? Nej, ikke for at rode hende ind i det, men fordi de ikke holder øje med hendes lejlighed. Nej, men hvis vi bare ikke er på vagt, og de rent faktisk følger os, uden at vi fatter det, så har vi lidt dem lige hen til hendes lejlighed. Men jeg er med på, altså, at hoteller. Altså, deres sikkerhed kan vi lukke op og og der er en portier og alt muligt, man kan bestikke. Ja, ja, og vi har jo indtil videre oplevet op til flere indbrud på samme nat i et hotel. Præcis. Så det er med på, Victor. Men jeg har bare ikke de andre. Jeg kan du komme sted, tanker om andre steder? Nej, og jeg vil helst ikke i nærheden af hverken Katja eller vores forældre. Så lad os. Så ja, det må blive så ja. Ellers skulle det være Irina. Hvor er Irina henne egentlig? Hun ligger også her. Ja, åh ja, vi indlagde hende her. Måske, men hun er i søgelyset, ikke? Hun er lidt i søgelyset. I hvert fald hos Vendigo, ikke? Men måske skulle vi se til hende. Nej, hun er lidt midt om natten igen. Så er jeg slejlighed. Har vi stadig nøglerne? Eller skal vi op og hente den ens taske? Vi har nok afleveret dem der. Okay. Vi går. Lister os op til Søjer. Forsigtigt, uden at vække hende så. Ja. I lister jer op, går op på gangen selvfølgelig, går ned ad gangen, og så kommer I forbi ind til hendes værelse, hvor der er de her materede ruder, man kan sådan se lidt skygger indeni, men nu er der helt mørkt derinde. Og I skal lige til at åbne døren. Nej, vi lytter. Ja. Der er hører en lyd. Nej, nej, nu stopper det. Sanse 9. Ja, ja, ja. Okay. Det var bedre lyde, men stadigvæk. Er det kun hende, vi kan høre, eller kan vi også høre en medspiller? Ja, det kan man godt. En slags medspiller. Ikke sådan en vedspiller, vi spiser tænder, vel? Er det det, ikke? Sans. Skal han 12? 13? Ja. Jeg vil godt høre, hvem det er. Det er Natalie. Nå, jeg tænkte nok. Okay, fred være med dem. Okay, vi venter lige. Så venter vi bare til lige før. Han er også fræk. Jamen, han er jo fræk. Men nu har hun ligesom været der, ikke? Så gider vi jo. Nej, lige præcis. Og han er umiddelbart til hendes type, så ja, ja. Ja, ja. Han skulle bare vide, at hun er altså lidt over det hele. Så er hun rimelig frisk, må man sige. Ja, måske skal hun snart til at udskrives. Måske skal hun ikke udskrives. Måske skal hun blive i hans varetægt. Ja, det skal hun drilles med. Okay, måske kan man finde en eller anden stue, man kan vente. Hvad skal vi give hende? Og skal vi bare banke på, altså. Nu må det lige. Og så vil jeg sige, så skulle vi komme gående ned ad gangen og snakke højlydt. Okay, vi går 30 meter tilbage, og så begynder vi at snakke. Eller skal vi bare åbne døren, fordi det er sjovt? Nej, der er ingen grund til at være smålig. I åbner døren, der ligger de derovre, og de er der ikke engang, I åbner døren. De ligger oppe i hendes seng og har heftig sex. Han er nøgen, han er godt nok for os, og du kan benytte chancen til at gøre hende nøgen. Snille 13. Jeg er sammen, så jeg er på fokus. Og så kommer jeg for lukket dig. Helt ærligt. Sådan, så jeg. Meget veldrejet. Ja, men det er, når hun har været der, gider man sig selv, ligesom, ikke? Nej, nej, altså. Det er en ringe erstatning for virkeligheden, ærligt talt. Lige der. Jamen, hvilken virkelighed er det, du snakker om? Hvem ja, den der virkelighed, hvor jeg ikke har haft sex i, jeg ved ikke, siden hvornår. Ja, hvem er du? Har du øje på nogen? Er det det, du siger til mig? Jeg havde lidt øje på ham, ikke? Men altså. Nu, nej, okay, nu så har han godt, ligesom brugt. Så ja, det kan jeg godt forstå. Der vil jeg også være sådan lidt. Og det er bare typisk, ikke? Og det er det, der ligesom er problemet med Søjer. Altså, fordi hun tager alle dem, som ligesom er interessante, så er hun der bare ligesom først, ikke? Ja, men hun, der, jamen, det er rigtigt. Det er, hende, det er problemet med hende, det er, at hun er om sig. Jeg ved slet ikke, man kunne det der med et brækket ribben, altså. Må hun lige tage at styre sig. Det kan være, hun ikke er helt så syg mere, som. Ej, det er hun måske ikke. Er der en grund til, at hun bliver liggende her. Det er i hvert fald helt fair, at vi låner hendes lejlighed nat, så. Prøv at, jeg kan godt forstå, at du var lige irriteret, når du havde. Jeg vidste ikke, at du var interesseret i ham. Men jeg kan ikke bebrejde dig, for han er godt nok et skov. Eller hold da. Var et skov. Det er han ikke længere. Ej, nu har han brugt skov. Bum. Brugt skov. De skal bare ud. Det sidste kommer I ud på gaden. I kigger jeg lige omkring og ser, om der er nogen, der holder øje med jer. 12 i sansen. 12. Ja.
17, det er vigtigt jo. Den er der. Men der er ikke nogen. Så vi tager fat i en taxa. Og vi prøver lidt at holde øje, mens vi kører os. Og han kører hjem. Det er Søjas lejlighed. Hvor jeg går op. Hun bor helt op under taget. Det hedder Kvisten. Og træder ind i en forholdsvis stor lejlighed, men der er jo meget lavt til loftet. 200 kvadratmeter. Hold da. Og fyldt. Men det er også en atelier samtidig, ikke? Det er også en atelier. Og mørkerum. Og alt muligt andet. Og fyldt med billeder over det hele. Store billeder, små billeder, står og fylder det hele. Hun har et lille område, hvor man kan se, der er hendes køkken, der er hendes bord, hvor hun sidder og spiser. Og så er der så en seng. Det er sådan set det næste møblement, der er. Resten kunst. Er med billeder og kunst. Ja. Jeg tænker lidt, de der negativer, vi har, ikke? Altså, har hun noget udstyr der, hvor man kan kigge sådan lidt nærmere på dem? Altså, fordi de er så små, man ikke rigtig kan se så meget, men noget, som gør, at man kan... Hun har sådan nogle forstørrelsesglas. Og så er der jo selvfølgelig lys i loftet, så man kan holde dem op imod. Jeg tænker bare på, det kunne være, der var måske personer eller et eller andet personligt ved de der, så man... Det kunne sagtens være, vi kunne lure eller andet. I de store lokaler og i køkkenlokalet og sådan noget lignende, der er der selvfølgelig lys, det vil blive set med det samme, hvis man tænder dem. Men der er to rum, som hun tydeligvis kun bruger til lager. Det ene bruger hun til lager af billeder, hun har taget, og det andet er et lager af alle mulige remedier til at tage billeder og fremkalde dem. Og det er, der er ikke vinduer? Dem er der ikke vinduer i. Okay, så der kunne man faktisk godt... Fordi vi har kun taget sådan en hurtig kig, jo, ikke? Altså, jeg tænkte, måske var det værd at... Ja, men del af undersøgelsesdyr er også en lommelygte. Ja. Så kunne man prøve at holde en lommelygte bag dem, og så lup. Ja. Altså en kombination. Skal vi tage et ordentligt godt kig, inden vi lægger os til at sove? Ja, det synes jeg. Vi går ind i et lageret eller et eller andet. Og så derinde, så kombinerer vi en lommelygte med lupen fra nede, og kigger på hvert af de billeder, vi har fra negativ. Ja, faktisk en del. Der er 32. Hold da. Og jeg laver en sans. Det er et område. Hvor skal jeg nummer 10? Nå, det var fint. Vi kigger på dem, og de er jo sådan set meget tydelige at se. Man må sige, at der er ikke noget, der viser noget som helst andet end nogle meget bestemte dele af nogle printplader og nogle forskellige elektroniske apparater. Var det ikke også noget med portalen? Det er alt sammen teknologi fra portalen. Prøv at lave en teknologi. 21. Hold ikke det, der 17 ligner. Alligevel. Det måske være at tage med, og så må jeg sætte fokus to gange. Ja, gør det. Ikke? Det er det værd. Ja. Men du ved da nok til teknologi om, at de billeder, de er ret godt taget. Den, der har taget dem, har vidst præcis, hvad han skulle tage billeder af. Og hvad er det? Er det spionage? Er det på den måde, at de vil finde ud af, hvordan man bygger det? Præcis. For I kan se, de kredsløbe, de har taget billeder af, er så tydelige, at man kan simpelthen se, hvad der står på de forskellige enheder. Hvis jeg sad med den her og havde forstand på den teknologi, så ville jeg kunne lave nøjagtigt. Så det er muligvis ikke, fordi de vil ødelægge den, det er muligvis, fordi de vil kunne kopiere teknologien. Det ser helt klart sådan. Men det var ham, Oleg, der havde taget billederne, ikke? Nej, det var Silke. Nej, det var Silkes. Jo, det var vist Silke, ikke? Det er Silke, fordi der har taget hende Silkes makker, spionmakker, havde ikke noget at tage nogen billeder. Nej, men det Silke havde taget billederne. Så det er Silke, der har taget dem, ja. Hun må også have rimelig styr på teknologien, når hun er kosmonaut, eller fup-kosmonaut, men det er vildt nok, hun har været heroppe hemmeligt på en mission længe for overhovedet at blive taget i betragtning til at være kosmonaut på det her sindssyge projekt. Ja. Men de er nationens helte, og så er hun spion. Ja. Laveste hund, altså. Så, men altså, ja. På den måde, så er den sag ligesom opklaret, ikke? Det eneste spørgsmål er bare, hvem skal vi overlevere det til? Ja, så altså, hun er langt uden for vores rækkevidde, hvis hun er muligvis oppe på månen lige nu. Har Lisette egentlig svaret på vores STS-besked med alle de her oplysninger fra Milo? Han hed Milo, ikke? Oleg Milo. Ja, du slår op i din STS og siger, ja, der faktisk står en del. For det første står der et par beskeder fra Asti. Ja. Om I har det godt, og om der sker noget, om han skal hente et sted. Så har hun svaret, det er en meget interessant beretning, og det giver alle sammen mening. Hun tror på, at han taler rigtigt. Og der er ikke nogen problemer med Asti. Han er ansat agent i Tritokonstat. Nej, jeg tror, han er en dobbelt agent. Det ved man ikke. Nej. Er vi ikke nået det til, nu har vi fået historien om, hvem der har taget billederne, og så kan vi i virkeligheden gå altså til overseeren, og det er ikke ham, der bare skal have dem. Og så ligger der en besked fra Janne Borg. Det forventer jeg at se på hendes kontor i morgen tidlig. Hun har kontrakten klar. Ja, der er også vores arbejde. Vores almindelige liv. Ja. Men altså, er vi ikke der nu, hvor vi har fået historien om de billeder, og dem skal vi egentlig aflevere til oversikkeren? Jo, jeg vil gerne bare af med dem, men Lisette har ligesom sagt, at vi skal prøve at beholde dem, fordi hun stoler ikke på efterretningstjenesten endnu. Det var lidt det, hun sådan sagde, at det sikreste var, at vi holdt på dem et lille stykke tid. Skal vi ikke prøve skrive tilbage til hende, så skal vi holde på dem? Hvad skal der ske med negativerne? Nej, du behøver ikke skrive nævne ordet negativ. Skal vi holde på dem? Hvad skal der ske med... Med dem. Ja, vi vil gerne af med dem. Der bliver svaret efter et kvarter. Behold dem lidt endnu. Så vi skal ikke aflevere dem, selvom nu ved vi, hvem der har taget dem, og ja. Det sagde hun jo også, at selvom det var imod alle hendes ordre, så ville hun synes, at vi skulle beholde dem endnu. Fordi hun heller ikke rigtig ved, hvem man kan stole på.
Nej, men altså, det var fordi, vi var bange for, at der var nogen selv fra vores egen stat, som havde, altså, og det er der jo ikke. Det er jo kurien, der har taget billederne, og så prøvede Noxious at få fat i dem, og det gør de måske stadig. Men hun sagde, at det muligvis jo var netop robotministeren, der var den bedste at give til, fordi han var så højt hævet over det hele, og kunne rent faktisk var så urørlig rent politisk, at han kunne forsvare sig imod udenlandske magter. Problemet med, altså, jeg kan ikke helt redde i, altså... Vi venter. Vi håber, at han kontakter os i morgen, robotministeren kl. 6, ikke, når han møder ind. Ja, der er rent faktisk et besked fra ham, eller til ham. Skal vi ikke prøve, skal vi ikke gemme dem blandt alle de her billeder og sådan noget, hun har lidt her i forvejen? Bare så vi ikke har på os. Jo, det tror jeg er en god idé. Vi må gå ud fra, at vi har været hemmelige, da vi tog herhjemme, ikke? Det banker på døren. Nej, nu stopper det! Nej, vi vil sove. Er der nogen andre udgange? Skal man kravle ud på et tagvindue og hen over taget? Hold op. Det er lidt voldsomt, ikke? Er der en dørspion? Ja, det er der. Men de kan jo skyde ind, hvis de hører en, og de er sikkert dobbelt ninja af, hvad jeg kan være. Lad os bare være stille. Der bliver banket på igen. Men der er ingen, der siger noget derude. Der er ingen, der kalder. Ikke til at begynde med. Men da I bare står helt stille, så hører I pludselig Astis stemme. Nej! Piger, jeg ved jo, I er derinde. Jeg har taget champagne med. Nu har altså det uhyggeligt. Nu er det virkelig creepy. Jeg tænker taget. Et eller andet. Altså, jeg vil ikke snakke med ham, når der ikke er andre mennesker. Nej, altså, det er da en truse. Vi har sagt, vi vil gerne sove. Og så kommer han, altså, ej, det er lidt for meget, ikke? Prøv at det er sådan en... Prøv at, piger, jeg ved altid, hvor I er. Ja. Han er direkte truende nu, med sit charmerende smil på. Det er så uhyggeligt. Jeg vil ikke snakke med ham, jeg vil ikke. Vi kan ikke lade længere ligge her, så vel? Nej! Jeg stiller bare champagnen herude. Så ved I, jeg har været her, piger. Det er det, jeg mener. Han står bare på sin allermest klamme i måde. Så kan vi høre, han går ned igen. Men vi kan ikke bruge Søjas lejlighed mere, det er helt sikkert. Nej. Og hvad, så skal vi så bare gå ud, helt normalt gå ud herfra? Eller skal vi flygte over taget, eller hvad? Kigger lige ud af vinduet. Ud igennem, på allermest spionagtige måde, bag gardinet. Studerer gaden. Holder Astis bilen ned, holder der nogen skumle? Tanse. 14. Ja, 14. Nej. Der er biler dernede selvfølgelig, men de holder parkeret. Det ser ikke ud som om nogen i dem. I kan ikke se Astis bil. Og der står ikke nogen og holder øje. Altså, jeg tror måske, han regner med, at han kan finde os. Vi går ned. Bare normalt af opgangen, så. Men vi skal jo ikke se ud som om, at vi ikke er presset og flygter, fordi så ved han jo, at vi har fundet på noget. Det er vi jo helt automatisk. Men i det øjeblik åbner hoveddøren, stiger I lige ind i to løb fra to maskingeværer. Der bliver smækket, døren bliver smækket igen, og vi kaster, så sidder du sindssygt, mand. Og så bliver døren sparket. Og i samme øjeblik, da I trækker jer tilbage, der kan I se to vinduer, hvor taget bliver åbnet, og to mænd springer ned i helt sort tøj og med elefanthuer på. Og gevær. Er nogen vej, kan løbe? Kan man stikke? Altså, man kunne ikke lukke døren? Den er for smal. Prøv at lave en hurtig feltkunst. 10. Wow. Nej, det var ikke helt nok. Så må man lige... 8. Yeah. Skal vi begge to klare den, eller? En skal klare den. Du gjorde det. Nej, det ved jeg ikke om... Altså, nej, jeg har en tilbage. Ja, okay, fint, fordi nu har jeg to tilbage. Du kiggede ud af vinduet, ude i køkkenet. Der er et nødløbstrøm lige ved siden af. Ja, men så bliver det. Og der er åben ud til køkkenet. Ja, men vi spurter. Så I vender jer om og løber, mens de råber på et fremmedsprog. Regiansk. Hvad er det, Vana? Er det kurier? Prøv at lave kultur. Kurgiser, hvad hedder de? Kurgiser. Hvad er det kultur, siger? Kultur. 12. Nej, 11 er det. Og jeg har området rundt kultur. Jeg kigger lige mit indeks. Du må rulle om. Mit stadig vold. 13 er vi på. De taler kurgisisk. Det hedder regalt. Men en dialekt, der klart er fra Korien. Det er kurgiser. Det er kurgiser, men det er fordi, før tiden talte man de rigeste op, nu taler man regalt. Og først må, er det nogen, Asti har sendt efter os? Nej, fordi Asti er fra Noxious. Enig om. Tror vi, måske? Det tror jeg. Men nu ved jeg det ikke, fordi nej, det ved jeg bare pusset dem der på os. Men hvorfor fanden skulle han komme og efterlade en chat? Altså, jeg går ud for champagne, når jeg står der. Ja, det gør han. Jamen tak, Asti. Okay. Jamen, vi må bare løbe. Så I vender om på hælen, spurgte ud i køkkenet. Jeg skal have en fysiknummer. Kan vi smække døren til køkkenet bag os? Der er ikke nogen dør ud til. Nej, det er der selvfølgelig. Du kan få 13 døren fysik. Masser. Derude, der åbner I vinduet i en fart. Og jeg skal have en snille nummer 10. Ej, go. 11. Ja, okay, 10. I får det åbent, så klatrer I ud med styrke. Nej. 11. Jamen, det der var her. Kan man have minus i noget? Det var 4, der var under. Det er ikke så godt, jeg skal bruge 2. Go. Det er de 11, vil han have. Det er de sidste 2. Altså, så stikker jeg mig, og så bruger den sidste, og så er det det. Jeg har altså 2. Hvad er det, du bruger? Psykonyl. Du kan få min psykonyl, jeg bruger ikke psykonyl til noget. Okay. Så stik dig. Men jeg kun tager en af gangen, ikke? Eller skal du stikke mig samtidig? Ja, jeg stikker hende. Og så bruger jeg de 2, jeg har tilbage her, for jeg har 2 stikoliner, som jeg ikke har brugt. Jeg er på 0 helbred nu, men jeg kan stikke mig 2 gange på et eller andet tidspunkt. I svinger jeg halsbrækkende ud af vinduet, griber fat i nedløbsrøret og begynder at krave ned uden at overveje, hvorfor nogle afsindige handlinger I foretager. Sekundet efter kan jeg se, at der kommer 2 soldater ud, og de kaster sig let og elegant ud på og begynder at klatre ned efter jer. De snyder ikke af bale. Ja. Sanse.
Dobbelt 5, trods alt. 16. I klatrer nedad, så hurtigt I overhovedet kan. Pludselig hører I bag jer en bil, der kommer kørende og sætter bremser ned, til I vinder ud gennem gaden. Så hører I to skud, og de der to mænd ovenover jer, de falder ned på gaden. Det håbede jeg lidt, at der kom. Så hører I Astrid stemme. Det er to forskellige... Piger, skynd jer ind i bilen. Jamen prøv at vi er nødt til at... Altså... Nej, det tør vi altså ikke nu. Jamen, han har ikke prøvet at slå os ihjel endnu, men jeg tror altså lidt, han har pudset nogen på os, ikke? Men kugiserne, de prøver at slå os ihjel hele tiden. Men noxianeren dernede, altså... Hvad vil vi helst? Pest eller kolera? Jeg synes, vi skal løbe og holde os til planen. Der var mere end to deroppe, ikke? Jeg tror altså ikke, han, hvis han ville have, at vi skulle dø, så lød han jo bare dem der slå os ihjel. Jamen, det vil han ikke. Han vil have billederne. Det er det, han vil. Prøv at den tosse til Lisette. Hun har sagt, at vi skal beholde dem. Prøv at jeg er altså med på at komme væk med ham. Som sagt, så kan han slå alle ihjel med sin lille finger. Og lige nu har han slået to de mænd ihjel, så prøvede at nakke os. Det vil jeg ikke. Jeg vil flygte. Han kan køre, så kører han sådan ved siden af os, mens vi løber. Altså, vi må finde en baggård. Vi må gøre noget. Han ved der jo. Må være en vej ud. Er der nogen vej ud for den her baggård, hvor jeg kommer ned til? Køkkenvinduet fører ud til hovedgaden. Altså, kommer der flere oppe fra ud af vinduet? Nej, der kommer ikke flere ud af vinduet ned og løbe ned. Hvor mange så vi i alt? To, der kom ind fra vinduet, og to, der kom ind fra hoveddøren. Man må tro, at de to andre er på vej ned ad hovedtrappen. Ja, altså jeg vil bare gerne væk hurtigt, og jeg kan ikke, altså... Og de kommer også bare... ud af hoveddøren, inden I når ned på gaden. Der kommer de to næste løvende ud, kigger op på jer, begynder at råbe til jer og retter deres gevær op imod jer. Så hører I to skud. Bang, bang, så ligger de. Altså, jeg har sådan... Kan vi ikke bare lige... Nej, du har lige sagt, at du i hvert fald ikke stolede på Astrid, så men det gør jeg heller nu. Overhovedet ikke, men lige nu har han reddet mit liv 1, 2, 3, 4 gange. Ja, fordi han gerne vil have billederne. Ja. Men hellere han vil have billederne, end han vil nakke mig. Altså, vi er lige blevet spurgt, hvad har du tænkt dig at ofre? Jeg har ikke lyst til at ofre mit liv. Nej, men jeg løber. Det gør jeg altså. Jeg kigger undskyldende på Astrid, og så løber jeg med Olga. I begynder at løbe. Jeg skal have fysik nummer 10. Altså, jeg står og tøver et øjeblik, fordi det bil ser fristen ud, synes jeg. 11 er der et eller andet sted, hvis der er en port eller noget på vejen. Der er trikotage inde i bilen. Nå. Hvad det, vi skulle lige løbe, var det en fysik? 10. Ja. For øje på, der er flere porter, man kan løbe ind i. Kom ind i nogle baggård. Der må bare satse. Og bedste. Ja. Hvor vil du hen? Astrid, jeg vil stikke af. Holder stille. Hvor vil du hen? Jeg vil stikke af. Ja, jeg spørger igen. Hvor vil du hen? For jeg gider ikke at følge med, hvis vi skal have fat i Lisette. Jeg skriver sort i bogen. Sort! Hun kommer ikke til at anholde om. Hun har lige fortalt, at han er højt dekoreret agent. Ja, men hun kan huske at redde os. Jamen, for den højt dekorerede agent, altså han er jo, hans dække er så veletableret. Altså, jeg har sådan på et eller andet tidspunkt, som er nødt til sådan at erkende, okay. Så du vil simpelthen frivilligt over, altså du vil give Noxius billederne af vores morgenraket, det er det, du prøver at sige til mig. Jamen, altså morgenraket er bygget. De kan muligvis bygge en tilsvarende portal, hvis de er interesseret i det, men det vil jo tage, altså, lang, lang tid. Og jeg har sådan lidt, Lisette har haft muligheden for at få de skide negativer, og vi har prøvet at få hende til at tage dem, og hun har sagt, at vi skal beholde dem. Så speeder han bilen op, og forsvinder ud af gaden. Åh, et skred. Fedt. Godt. Altså, jeg ved ikke, hvad det er, du vil. Ja, så skriver jeg i bog hvid, og hvor vi er. Fordi nu, jeg vil bare gerne ind på stationen nu, ja, så nu skal hun fandme gøre noget. Så I bliver stående i porten og afventer politiet? Ja, vi holder lidt øje med bilerne derude, ikke? 5 minutter. Så kommer der en politibil kørende sådan stille og roligt ned, søgende. Okay, super. Den stoler du på? Ja, for de har jo selv tilkaldt den jo. Og en kvindelig betjent træder ud. Er det Olga og Ludmil? Ja, det er det. Vi blev sendt ud for at arrestere jer. Ja, men vi er arresteret. Jeg tager hænderne frem, det så hun fint. Kan slikke. Du behøver det ikke. Der er vel en grund til. Okay. Hun går bare hen og åbner bagdøren. Fint. Og så sætter hun sig ind foran, og chaufføren sætter speederen i, og så kører det på politivognen. Derinde, der bliver ført ned i det, de kalder skabene. Det er nogle små fængsler, hvor I sidder i deres eget lille rum med klinker på væggene og en lille træbænk, man kan ligge på. Og I kan ikke snakke med Lisette, fordi hun kommer først i morgen tid. Olga, det her er din plan. Ja, nu vil jeg sove. Ja, ja. Men så prøver vi at få lidt søvn. Man sover hårdt og dårligt. I vågner flere gange, men dog får I sovet. I genvinder, og da I vågner om morgenen, bliver der raslet med nøgler og åbnet nogle døre, og så kommer de ind med et eller andet grød og en kop kaffe. Jeg rører ikke det der søvn. Det der er grød, det rører jeg ikke. Og der kommer også en læge og tilsætter. Og så får jeg at vide, at I kommer til at blive siddende her. Der er ikke lavet nogen anmeldelse endnu, men det vil komme på plads, når kriminalinspektøren kommer. Ja, hun vil opdage hvornår kommer hun? Hvad tid kommer hun? Jeg tror, hun er nu, men hun skal nok få kigget på det. I kommer til at sidde til klokken 9:30. Ej, hvor hun strid. Det er hun jo. Hun har bare siddet og klappet hænderne over nu. Så kommer det igen, raslende med nøglene og døre, der bliver åbnet op, og så bliver I ført ud og ført op på hendes kontor. Hun kigger op på jer og smiler lidt. Nå, så kommer I til at overnatte i cellen. Det troede jeg ellers ikke lige var jeres nummer. Nej, det var det heller ikke. Hellere det end at blive skudt. Nu blev vi igen opsøgt af kugisiske agenter, som havde maskingevær, og prøv at
Det kan godt være, at du synes, vi skal beholde de billeder. Nej, tak. Nu synes jeg, at vi skal af med dem. Nu vil vi gerne aflevere dem til overseeren, tak. Eller okay. Robotministeren. Jamen spændende. Og hvordan vil du gøre det? Ja, det ved jeg ikke. Det, uden tænk, at det skal snakke du... med nogen som helst andre. Ja, det skal du sætte i stand. Det må det du kan fikse. Jeg ikke. Det bliver nødvendigt. Og hvis jeg ikke kan, så tyller jeg på, at du kan. Det er ikke sådan, det fungerer, at man lige får en samtale med overseeren og kan sidde ved en middag og give ham nogle ting. Jeg kan kun kontakte ham igennem hans embedsmænd og nogle forskellige folk. Spørgsmålet er, om er risikoen værd? Hvis du spørger mig, siger jeg nej. Og jeg vil også lige påpege noget andet. Det her er ikke mig, der har sat dig i den situation. Nej. Det altså, jeg synes slet ikke, vi burde være her. Jeg synes heller ikke, at vi... Nå, så ham Asti, din højt dekorerede whatever mand, han kom rende spøjs nok derhen, hvor... Altså, han har fulgt efter os simpelthen. Ikke? Men hvad gjorde han? Ja, han forsøgte at overtale os til at tage med, ikke? På den ene og den anden mere skudende måde. Og så skød han de fire agenter. Ja, præcis. Og vi det giver jo sådan set god mening, eftersom han er agent for Triptykon. Eller for Noxus. Eller for Noxus, ikke? For Noxus? Hvorfor skulle I komme med den idé? Fordi han taler flydende vaner. Virkelig godt vaner. Ja, og fordi, hvis man er agent og spion på det plan, så skulle man gerne kunne tale en del sprog. Jo. Men igen, fordi vi, som vi nævnte tidligere, da vi var herinde, så lod han altså Silka, den kirgisiske agent, lod han altså bare gå ombord på måneraketten. Jeg er med på, at det lyder mystisk. Men jeg sidder dog i en position, hvor jeg er klar over, at der bliver taget meget mystiske beslutninger højere op i systemet, som man ikke rigtig helt forstår, af politiske og diplomatiske årsager. Pas på med at vurdere for hurtigt, hvad årsagen er. For hurtigt folk løber rundt efter os med maskingevær, vi er nødt til at... Som politimand oplever jeg tit, at jeg må lade nogen gå med det formål at tage en, der er farligere og vigtigere. Jeg kan simpelthen ikke se, hvordan det ville være en god mening at lade en spion komme ombord i vores måneraket, som er det vigtigste... For at komme op på måden. Jeg siger ikke, at alle er korrupte i efterretningsvæsenet. Men jeg siger, nogen er. Men det er også det, vi hele for tiden har sagt. For nogen holder hånden over hele den her operation, og det kan kun være sket inden for vores egen magtcentral. Og derfor, når vi ikke ved, hvem vi kan stole på, så er vi nødt til at være en smule kritiske eller skeptiske overfor alle, for vi ved ikke, hvem vi kan stole på. Men det betyder også, at der er nogen, vi godt ved, vi kan stole på. Vi kan bare ikke se forskel, og det er jo det, der er vores problem. Men lige nu... Jeg kan heller ikke se forskel, og det er derfor, at jeg ikke synes, vi skal aflevere det til nogen. Men vi er ærligt talt nødt til at få dem ud af vores hænder. Ja. Fordi vi bliver bare skudt. Lidt bliver vi skudt lidt. Altså. Og så tager de dem. Jeg har misforstået situationen. I bliver skudt alligevel. Ja, men så synes jeg måske, det er bedre, at vi har dem afleveret, så de ikke bliver taget af dem, der skyder os. Hvad? Vi bliver ikke skudt alligevel. Altså, det eneste, der kan forhindre dem i at gå efter jer, det er, hvis det bliver en offentlig kendt, at billederne er fundet. Det er det eneste. Men det er også derfor, vi snakker om det. Og det kommer ikke til at ske. Fordi der er aldrig nogen, der vil tillade, at det nogensinde bliver offentlig kendt, at de billeder er blevet taget. Se, staten har også meget på spil her. De skal ikke ud og erkende, at de ikke var i stand til at holde deres eget projekt hemmeligt. Så ingen er interesseret i, at det bliver offentligt kendt. Det kommer aldrig til at ske. Så det nemmeste er at sende dem frivilligt til kurien, sådan så de har billederne og slipper for at kunne jagte os. Vi skal snakke om, at vi skal udøve spionage. Nu siger jeg det bare, så er vores liv da måske ikke så meget far mere. Jeg vil nok sige, at du skal være med at snakke højt om spionage her på mit kontor, ikke? Fordi det bliver aflyttet alligevel, eller nej, fordi at jeg ikke vil acceptere, at der er nogen, der udøver spionage på ja, mit og land. Du sidder og så siger, at vi skal beholde nogle billeder, som vi burde gå ind og aflyde. Altså, du følger jeg heller ikke reglerne. Jeg skal tage ansvaret for det, I har gjort. Jeg synes også, du skal tage ansvaret for, at du sidder her og er betjent, og du siger, at vi almindelige mennesker skal beholde nogle billeder, som vi overhovedet ikke er i stand til at passe på. Hvorfor gik I efter dem så i første omgang? Vi gik efter dem, fordi vi ikke vidste, hvem vi kunne stole. Vi vil aflevere dem til nogen, der kan passe på dem. Det er det, vi har sagt hele tiden. Det er ikke forklaringen på, hvorfor jeg gik efter dem i første omgang. For jeg havde advaret jer. I vidste præcis, hvor meget fare at de billeder var forbundet med. Og I gik direkte ud fra mit kontor. Ud på en eller anden måde fandt det billede. Bare roligt, jeg spørger jer ikke. Men jeg skal nok finde ud af, hvordan I fandt dem. Held og lykke, du kigger ikke efter andet. Jeg tror ikke på, at du finder ud af det nogensinde. Kan vi ikke lige... Altså, det er jeg allermest nervøs for i forhold til bare at lade dem falde i hænderne. Men jeg taler ikke på et farsprog, så jeg kan ikke tale med hende. Om det, du må tale med ja, hende, jeg prøver, ikke? Jo. Vi kan godt lade dem falde i Kurans hænder, vi kan lade dem falde i Noxus hænder, vi kan lade dem falde i hvilken som helst. Selvom det er jeg mest bekymret for, altså, så er det ikke, om der er nogen af de andre, der bygger en måneportal med ind til vores. Selvom det selvfølgelig er til vores fortjeneste og ære og alt det der. Det jeg er mest nervøs for, det er, at nogen kan sabotere den deroppe fra, gøre et eller andet på en eller anden måde, programmere den til at... Jeg ved ikke, hvad man kan gøre med sådan noget teknologi. Man kan gøre noget ved den, når de har de der tegninger, sådan så at der sker noget med folk, når de rejser igennem den. Det forstår jeg godt. Men vi har en helt efterretningstjeneste, der er på den sag. Ja. Så men hvad er det, de overser? Jeg siger, at det, de overser, det er dem, der inde i deres egne rækker, dækker over det. Ja.
Derfor ser jeg ikke rigtig mange andre muligheder, end at I tager ansvaret for det, jeg har gjort her. Og det bliver du ved med, det der. Den samme sang er simpelthen gammel nu. Og hold fast på de billeder lidt. Ja, og det er det samme som at sige, at din rigets sikkerhed ikke er særlig vigtig for dig, hvis du vil lade os almindelige mennesker passe på nogle billeder, som kan blive taget fra os et hvert øjeblik. Ja, og du er lidt mere ligeglad med, om vi dør. Det er jeg helt med på. Nej, så jeg har tilbudt jer. Det er det eneste fornuftige, ja, men det vil I ikke have. Det fordi vi ikke ved, at vi kan stole på det, det vi hele tiden har sagt, og du sidder og siger præcis det samme. Jeg kan føre jer et sted hen, hvor ingen vil røre jer, hvor I langt væk, og ingen kan finde jer. Det tilbyder jeg, og I sagde nej tak. Men du kan bare gøre det med billederne jo. Du kunne bare tage dem og gemme dem. Men du forstår stadigvæk ikke, at selvom jeg får de billeder, så er I ikke et sekund mindre i fare. Jeg prøver at fortælle jer det hele tiden. Nej, men så er bare, at når vi så, hvis vi kommer til skade og bliver skudt, så ryger billederne ikke i fremmedes hænder. Det er trods alt en lille smule bedre. Det ved jeg snart ikke rigtigt. Hvis jeg er død, er jeg død. Altså, det tror jeg bekymrer mig lidt mere om. Jo, men ride er der da stadigvæk. Det er jo selvfølgelig en pointe. Men måske det var bedre, at I bare ikke gik rundt med dem på det. Det synes jeg absolut heller ikke, men hver eneste sted, vi går hen, så bliver så vi jo opsnappet af folk, der pludselig kommer dumpende ind ad vinduerne. Hvorfor skulle vi overveje den der mulighed for at få jer væk? Og så sidder vi sådan lidt. Hvad er jeres egen løsning så? At I giver mig billederne, og så... Så kan du jo gemme dem et eller andet sted. Jamen, så gør jeg det. Nej. Men så involverer jeg ikke mere. Hvad er klokken? Nu har vi sovet, det er morgen. Er klokken blevet over 6? Er robotten lige så det er det, fordi jeg skulle vente til klokken 9:30, før hun gad at snakke med os. Vi kigger i vores STS. Er der kommet noget i vores STS? Nej, der er ikke kommet noget. Der er ikke nogen, der har prøvet at kontakte os. Så altså, jeg synes, det mest logiske er faktisk at tale med Asti. Hvis han er sådan et højt begået person, så har han nok nogle kontakter, som vi ikke har. Ja, vi tror jo, han er dobbeltagent. Jeg tager gerne de billeder, hvis det er det. Men jeg ved ikke, om han er dobbeltagent. Altså, vi bliver jo næsten lovet, at han ikke er det, at han er højt dekoreret. Jeg lover ikke noget. Jeg har faktisk netop lige præcis sagt, at vi ved for lidt om ham. Jeg tror faktisk, han er det brødne kar i den skide efterretningstjeneste. Altså, for at være helt ærlig. Vi leder, men vi kan bare kigge lige foran vores egen næse. Altså. Jeg tror ikke, han er højt nok. Altså, han er stadigvæk en... i feltet mand. Jeg tror, det er en kontortype embedsmand. Der må sidde en højt placeret embedsmand. Som er endnu højere end ham, eller hvad? Ja, ja. Som er sådan en, der giver ham ordre og giver andre ordre. Han er en agent i felten. Det mener jeg også. Det er det eneste, der giver mening. Jeg synes, vi kan prøve at gå op til regeringsbygningen igen nu, og se, om vi får fat i ham, robotministeren. Og så, I er velkommen til at komme og levere billederne, hvis I mener, det er et løsning. Jeg rejser mig op. Jamen, så lad os tage til regeringsbygningen. Kigger ikke på hende. Jeg tror, vi har forstået vores dilemma i alle mulige detaljer, hvis det. Jeg har tilbudt jer den hjælp, jeg kan give. Ja. Du har været en helgen, det er der ingen tvivl om. Hold fast i STS'en, ikke? Jo, det gør vi. Og tak, pas du rigtig godt på jer selv. Det virkede jo sådan set i den situation. Jeg synes, det største dilemma er, at hun er sådan en sol. Det er mit største dilemma. Jeg kan egentlig godt forstå hende. Jeg synes også, hun er virkelig irriterende, men samtidig så... Altså, hun siger jo også... Hvad hendes befolkninger er, og hvad de ikke er. Ikke? Hun stinker bare langt væk af, at hun hader alle der over hende i klasse. Så derfor så bliver hun ved med at køre den der samme, I skal tage ansvar. Altså hun nægter at sætte sig ind i vores bevæggrunde for, hvorfor vi måske ikke stolede på, og hvorfor vi måske holdt noget tilbage for hende. Så hun ser bare, at vi er sådan nogle, der ikke tager ansvar, fordi vi er sådan nogle forkælede rigmandsbørn. Nej, det er rigtigt. Hun havde ikke sådan en stor forståelse ligesom, for vores situation. Det er jo fordi, hun ikke kan sætte sig ind i at være over sig selv i klasse. Nå... Ja, det kan godt være. Går jo kun lige til kanten på mudderpølen. Vi går over for at få en tanke. Sætter jeg ind og kører til regeringen. Den store klippe, der ligger midt i byen. Nu er der åben. Bomben er selvfølgelig nede, men der er masser af trafik frem og tilbage. Både biler og mennesker, der går, og turister og alt muligt andet. Det er en anden mand, der sidder som vagt her. Det bedste scenarie var, hvis vi gik op, fik kontakt på en eller anden måde til... Robotministeren, du kunne simpelthen kunne overlevere billederne lige nu. Præcis. Det er det, du allerhelst vil. Det er det, jeg helst vil. Altså, men nu har jo en pointe i, hvis vi gør det, så kommer det aldrig offentligt frem, at de er blevet fundet, og derfor vil Kukisen højst stadig tro, vi har dem, og stadigvæk gå efter os. Ja, men vi har ikke nogen mulighed for at hun få dem offentligt frem. Hun vil gerne have, at vi skal gemme os i en eller anden hemmelig lokation i et halvt år, eller hvad det nu tager hen, og finde frem til den efterretningstjeneste tosse, som sidder og er skubbet. Nej, men det håber jeg måske, det kunne være jo, at industriministeren faktisk vil hjælpe os med det. Altså nu, hvis vi nu fortæller om hele den her historie, han var jo rimelig hurtig i pæren. Jo, men hun har jo en pointe i, at lige meget hvor fin industriministeren er, så er det jo ikke i hans interesse at indrømme, at Triptakons sikkerhed ikke er i top, og at de har lavet spioner fra et andet land komme ind og tage billeder af noget. Nej, men jeg tror da ikke, han vil gøre os den tjeneste at finde ud af, hvem det var i efterretningstjenesten, der ligesom var problemet. Altså. Måske. Altså, jeg ved ikke, hvor meget empati der er. Altså enten er det Asti selv, eller så er Astis chef, eller en af dem over ham. Det må han jo vide, hvem er. Altså igen, Asti er en mand i film. Det er ikke ham. Problemet er lidt, at han måske handler på vegne af en, der er brændskummet. Det er sådan en chef inden for efterretningstjenesten. Det der sidder der. Måske ikke overser han selv, men så er en måske i andet led.
Skal vi stoppe her? Spørger taxichaufføren, efter jeg sidder sådan 10 minutter og snakker. Jeg faktisk igen, vi har alle vores diskussioner i taxaen. Det er det bedste sted. Altså, de der taxichauffører, de ved alt om den her sag. jeg ved det. Jeg ved ikke, hvordan vi selv skal få slettet vores navn på det her. Ikke? Det kan vi jo kun, hvis vi får slettet den, der var det brødende kar, dybest set, ikke? Og få stoppet dem, der kommer efter os. Ja, eller på en eller anden måde få det offentligt kendt, få det lækket, at der var de her billeder, og nu er de væk, eller destrueret, eller et eller andet. Ja, men og hvordan skal vi sætte det i væk? Er der nogen sådan lidt rebelske aviser, sådan nogen, der ikke følger 100% propagandalinjen? De fleste aviser er meget fritstillet. Altså, okay, er meget, så de kan godt skrive på det noget punkt, må man jo sige hvad som helst. Så der er altså meget åben for, hvad der må skrives og siges. Der findes én avis, der kun skriver, hvad staten siger. Mm-hmm. Og det er formålet med den, og det er ikke hemmeligt. Og det er Kultavisen? Ja, det er Kultavisen. Og man bruger den jo til at slå op, for der får du jo at vide, hvad der er taget beslutninger og lov og alt muligt andet. Ja. Men aviserne, de er ret kritiske. Man må nok sige, at Lukas er nok den mest kritiske af dem alle sammen. Hvad nu hvis det, at man siger, at de der billeder var der, men de blev fundet på nogle andre personer også? Så synes jeg, at vi skal skrive den artikel og simpelthen prøve at se, om Nick Lukas vil trykke den. Så skal vi brygge en historie, som nogen vil være med på? Ikke brygge. Jeg synes, vi skal skrive den mere eller mindre, som den er, for den er ret. Nej, for vi skal have os selv skrevet ud af den, sådan så de har jagtet os uden, den at vi er med har vidst. Altså, den del af det, synes jeg, du har fuldstændig ret i. Der skal vi digte. Og det må vi give nogle andre skyld. Hvad vil du sige? Kultur. Ja, 12. Det er ikke sikkert, at den avis tør at skrive den. Nej. De er jo godt klar over, at de så dermed går ind og afslører deres egen nation. Altså fordi sikkerheden ikke var i orden, og at man har sluppet nogen ind? Fordi man afslører, at der har været spionage omkring. Så det er noget lidt andet, end at sidde og være kritisk og sige, at de ikke gør arbejdet godt nok. Hvad hvis man gør det indirekte? Hvad nu, hvis vi skriver en historie om, at der har været indbrud på hos politiet, og noir-noir-noir-tøjet er blevet stjålet? Og så kan det er det ikke. Så vil allerede redaktøren der sige, hvor har jeg det fra? Problemet er, at hvis I skal få redaktøren til at godkende den historie, så skal I jo kunne dokumentere alle jeres påstande. Mm. Ja, men det kunne vi måske så få de sætte med på. Det var og så det, det hun gjorde for os. Det kan måske nok. Problemet er bare, at hvis I gør det, så vil redaktøren være klar over, at I er dybt involveret. Jamen, det er lidt det, der problemet. Det var ikke os, der gjorde, at vi skal have nogle andre. Altså, vi skal have på en eller anden måde lave en historie, som indikerer over for dem, der holder øje med os, at det faktisk ikke os, de skal holde øje med, for vi har dem, ikke? Nej, men du kan også vinkle den som, ja, der var det her hul, men Triptykon har styr på det, fordi de har fået fat i billederne igen og destrueret dem. Det var der bare nok ikke en redaktør, der tør at være med til at skrive sådan noget, der bare er fundet på, og som på ingen måde kan dokumenteres, når det er så alvorligt, den sag, altså. Ellers kunne de godt glemme at gøre meget. Du vil mærke, at der bliver skrevet din STS. Det er Janne Borg. Ja, jeg ved godt, vi har mistet vores aftale med. Hvor bliver jeg? Vi sidder her og mænder alle sammen. Det er hende med smykkerne, det. Ja, det er Janne Borg og hende med diamanterne. Åh, Gud, hvad gør vi? Jeg har aldrig nogensinde oplevet det før, men jeg synes ikke, hun er vigtig lige nu. På den anden side, så er vi jo sammen med andre mennesker. Altså, det er jo også en slags dække. Men altså, jeg havde det samme tøj på i går. Ja. Jeg har sovet i en celle. Ja. Så vender vi tilbage til Asti, som... Altså, han behøvede ikke at redde vores røv der, da han reddede den. Han kunne have skudt dem og os og taget billederne fra os. Ja, men det og af noget... en eller anden årsag, så vælger han ikke at gøre det. Altså, jeg tænker, måske kunne vi gemme billederne sted og snakke med ham. Han ville nok lyve, men måske... Vi kan jo prøve, altså... Ej, ved du hvad? Altså, jeg kan simpelthen ikke overskue at træffe en beslutning. Det kan jeg bare mærke. Altså, jeg synes heller, at vi bare skal tage på arbejde, og så bare have en lidt normal dag. Og så ser vi, hvad der sker. Så lad som om, at ingen er efter os, indtil de står og skyder efter os igen. Jeg tror ikke, de gør det, når der er en hel masse andre mennesker omkring os. Og det er måske altså, jeg synes det. Ikke, de har været blege for at kravle op og ned ad nødløbsrør, selvom de er ude på åben gader. De har jo gjort det, ja, men stadig midt om natten og ikke andre mennesker. Hvis vi står midt i en setting, hvor der er masser af fotografer, der tager billeder og sådan noget, altså måske det er det sikreste sted at være. Jeg tror ikke det sikreste, men jeg vil give dig ret i, der vil de vil nok vente til vi går ned på gaden. Vi må tage det derfra. Jeg synes faktisk, vi skal mødes med Janne Borg, og så gå igennem det, vi skulle i dag, og så håber vi, der kommer en løsning i løbet af dagen. Fordi vi snakker bare lidt i cirkler og tager ingen beslutninger. Altså, jeg synes, jeg taler med en retning, men du nægter at være med på den. Jeg er ikke med på at opsøge Asti lige nu. Ej, så det tog mig lang tid at overtale om, at han var en skurk, og nu fortryder jeg. Men jeg tror på dig. Hvilken en app? Nå, damn. Nu tager vi derud, og så lægger vi det her lige bare ned væk et stykke tid. Og så koncentrerer vi os bare om det, vi er allerbedst til. Mode. Har du ikke, altså prøv lige at mærke efter. Kan du ikke mærke, hvor rart det bare ville være? Og tænke, ikke mere spionage, ikke mere alle mulige, hvad ved jeg, og op og ned. Men det er der. Det, vi snakker om agenter, som er lige glade med mode. De er så langt ude. Men jeg tror ikke, de gør noget, mens vi er sammen med hele den der... Nej, det er og så kan det vi lige købe os lidt tid. Vi er nødt til at komme. Ja. De sidder alle sammen. Ja. Janne og Ni er rimelig utilfreds.
Vi kommer nu. Prøv, vi ligner noget, der er løgn. Ja, det kan vi så lugte langt væk, jeg har haft det her tøj på. Det kan vi jo så, det kan vi jo så putte ind i vores forklaring på en eller anden måde. Vi finder på noget. At vi har sovet i spjældet, eller hvad? Det ved jeg ikke. Det er måske, jeg ikke lyst til at det er sige. Måske ikke så fashionable. Nej. Jeg tænker, at vi må charme os ud af den. Det gør vi. Kan vi lige shine make-up'en op i, herinde i, i taxaen? I taxaen, så det ikke bliver... Altså... Man kan prøve med at skære en 19, hvis det er en torsdag. Ja, men så bruger jeg en fokus. Det kan jeg altså ikke, det her. Du hjælper til, så I får det shined op. Ja. Men lad være med at stikke mig over. Og så er der lige plus 3 resten af det. Okay, trods alt. Jeg bemærker selvfølgelig, at chaufføren han kigger meget i bagspejlet og ser meget undrende på jer, mens I sidder der og prøver at rette til og gøre det. Men der er ikke nogen, der følger efter os, vel? Jeg kigger mig lige. Nej, der er ikke nogen, der følger efter. I skal mødes inde på hendes hotelsværelse, hvor hun åbenbart sidder med en masse folk, der skal være med til, at der skal underskrive sin kontrakt. Og... Vi kommer bare, og nu sidder krøllet op til halsen. Er der noget, der hedder trokkerbade, hvor man bare kan sprøjte sig til med parfume eller sådan et eller andet? Kender I det godt nogle gange? Altså, det skal jo ikke være sådan noget... Ved du hvad? Vi køber 2 dyre flasker champagne og tager dem med. Og så er det bare festen, der fortsætter. Prøv, det er for kikset, hvis vi er fulde. Ja, vi skal ikke være fulde. Vi skal bare være sådan noget... Altså, folkens, vi er så ked af det. Ja. Og her er en lille plaster på såret. Ikke? Sådan noget. Det tror jeg, det er super kikset. Men kom, vi kører den. Vi gør det. Det er så dårligt, det her. Vi kommer bare altså, ind på det her. Jeg kommer også med champagne. Måske virker det også på andre. Hvem ved, han er topspion og kan skyde folk, hvis de begynder at blive sure. Da I kommer, kan I se, der står en masse journalister i en gang. What? Er det så stort? Øj. Er I der for den der kontakt? Nå, men vi prøver sådan at komme ind, uden at alt for nasset. Men I træder lige ben ud af den bil, så er der en, der går. Der er de! Og så vælter det. Nej. Prøv, prøv, jeg er ikke klar. What? Jeg ved ikke, hvorfor det er så tørklæde over hovedet. Og så nej, nu er vi nødt til bare, altså, vi kører den bare. Stor smilende, vinke til folk. Men Lina, hvorfor er de her? Det ved jeg ikke. Men jeg skynder mig indenfor. Ja. Okay. Det er spillet af tabellen. Det er jo en fuldstændig vanvittig historie, vi har hørt. Kan I ikke fortælle altid mere? Hvordan kan det være, at I ikke er helt shined op i UK'en, som at være nogen, der altid er helt moderigtige? Hvad er det for noget? Nogle gange har man så travlt, at selv de vigtigste ting, man sætter til side, de er, har ligget vandret. Og så skynder jeg mig indenfor. De snakker og spørger I godt se, at de er der, fordi der jo skal indgås en eller anden vanvittig kontrakt mellem Nordjuvel og Jani. Og det er jer, der står for den? Ja, det er rigtig nok. Det er også. Okay. Jeg blev med ind på hotellet, da I prøvede at komme forbi. Okay. Kom så godt ud af det små muligt. Ja. Jeg skal have en karisma 23. Nej, det er muligt. Det er jo helt... Hvor meget vil du have 23 nu? Det er stadigvæk 2 fokus. Du kan det 1 fokus. Nej, du kører den hjem 1 fokus. Da I kommer ind på hotellet, vi smiler til alle. Der kommer der gående nogle receptionister hen til jer, og straks siver fattige. De har ventet på jer, det er den her vej, I skal skynde jer lidt. Ja. I bemærker tydeligt, at de alle sammen kigger. Jamen har I ikke noget af det? Altså er der ikke sådan en eller anden pivdyr latterlig åndssvagt butik nede i bunden af hotellet, hvor man kan købe noget? De hiver jer ind i elevatoren, og så kører I op. Ding. Vi må bare lægge os fladt ned og sige, at det er en vild historie, og vi vil gerne fortælle jer den, men selvfølgelig den kommer som artikel om et par dage. Så bliver I ført ned til døren, der bliver banket på, og så kan I høre en stemme derinde. Kom ind. Hun lyder sur. Så åbner I døren, og I kan se det andet, der sidder der. Jeg bliver dør. 5 mænd i sådan en jakkesæt, de er sådan nogle advokater. Så sidder Janita med 4 advokater. Okay, jeg vidste ikke, det var så stort. Nej, det vidste jeg. Så står der nogle andre, der ligner nogle chefer af en eller anden art, og står og kigger og spørger, smiler de hen på jer. Så stivner de deres ansigt. Nej, jeg var så krøllet af virkelig. Jo. Og stiger på jer, og ingen ved rigtig, hvad de skal sige. Så rejser Janita sig op. Med 2 flasker champagne. Undskyld. Jeg håber, I er i stand til at gennemføre aftalen. Det er vi. Godt. Kom ind for. Luk døren. Vild historie. Ja. Nej, vi stikker nogle billeder alligevel. I kan godt gå ud igen. Så sætter nogle journalister ud og nogle fotografer ud. Nej, det er frygteligt. Jeg dør. Jeg bliver skuffende, Simon. Hvor er jeres advokat? Han er på vej. Jeg kunne lige ud. Nej, for helvede. Jeg går ud for igen. Og så skriver jeg til vores skuldre. Jeg er i hotellet. Ja, jeg er der om et kvarter. Så lægger han på. Der er stille. Folk kigger lidt. Den eneste, der virker imødekom, det er Jani, som kigger på dig og smiler til dig. Og kigger ned på din kjole og griner lidt. Nå, se en af de mænd, der står op, som ligner en direktør, og ikke så meget de der advokater. Jeg har hørt storslående ting om jer og jeres særlige perspektiv på moden, og hvordan er I selv fremstiller den. Jeg er direktør for Nordjuvel i Triptykon. Mit navn er Anders Grej.
Ja, vi er meget interesserede i den aftale, jeg har fået taget. Hun er jo ikke nem at få fat i, Annie. Altså, og vi forestiller os en fotoserie i, måske i luftballon og Gorgat eller sådan noget. Ja, det er jo jeres idé, så det går jeg ud fra at finde ud af med Janni og Janni. Nej, det kan være tæt. Ej, jeg dør. Jeg prøver sådan at mase mig ned i sofaen og forsvinde. Kan man det? Så banker det endelig på døren, og så træder advokaten ind. Der er det. Nej, der er du. Jeg beklager, jeg havde en sag, jeg lige måtte tage mig af. Nå, der er noget med en aftale her. Ja, vi mangler sådan set bare jeres tillæg til aftalen. Ja, jeg giver den der aftale til advokaten, så han kan læse den. Hvis garanteret. Har du et indlæg til den? Jeg ved ikke, hvad det er. Så skal jeg finde på et. Ja, jeg ved ikke, hvad det betyder. Han læser den igennem. Ja, det er en lidt fattig aftale. Og så lægger han papirerne, går de hen og snakker lidt sammen og kigger på nogle ting, og så kan I se, at han der begynder at tilføje jeres tillæg til aftalen. Jeg elsker den mand. Ej, hvor er han god. Ja. Så hun er 200 år gammel, men jeg vil gerne giftes med ham lige nu. Nej, eller ikke sådan. Nej. Altså, du han vil helt klart gerne ham som advokat. Ja, for evigt. Ja. Jeg slapper en lille smule af, da de er begyndt at... Væk, så rejser jeg lige sådan og går hen til jer. Nå, hvordan kan det være, at jeg siger sådan? Det er den vildeste historie, og det er lige, måske en artikel om... Ja, det kan da godt regne. Og nu må du ikke... Altså... Men prøv lige, det går overhovedet ikke. Prøv lige. Lige et øjeblik. Jamen, prøv lige, jeg vil så gerne have skrevet til dig og lå noget tøj. Så ringer hun op, og så bestiller hun, og lige kommer en skrædder med noget ordentligt tøj. Tusind tak. Du er en gudinde. Ja, det var ikke så heldigt. Nej, det er meget uheldigt. Altså, jeg er lige med de der fine herrer. Jamen, jeg ved det godt. Prøv, vi ville aldrig, hvis vi på nogen måde havde kunnet undgå det. Men det var det, eller men bare det kunne vi ikke. Dø i en mudderpøl. Ja, vi kunne simpelthen ikke gøre noget ved det, andet end det, vi gjorde. Men I bliver nødt til at fortælle mig. Hvorfor? Ja, jamen, se det... sådan ud. Jamen prøv, vi kan ikke sidde sådan. Det ser ud som om, vi har sovet i fængsel eller sådan noget. Hvad nu, hvis vi har? Der bliver... Nej, det er løgn. Nej, det er løgn. Det var ikke, jeg vil så sige helt ærligt, det var ikke min. Hvorfor tager jeg mig med ud? Ja, der havde så fint været plads til dig på bænken ved siden af. Nej, det var så vildt. Jeg hyggede os helt af. Så vildt. Nej, til kunden. Nej, okay, det gav selvfølgelig. Men alligevel. Jeg har aldrig i mit liv været igennem så hårde døgn. Jeg er så okay, og det her det er overstået, så må vi lige ud ja, og have ja, ja, det lyder dejligt. Ved I, hvad vi skal? Nej. Vi skal på cognac. Måske forbi trikotage også. Det er faktisk en god idé. Vi tager en tur på trikotage, og så tager vi på cognac, og så fortæller I mig det hele. Nej, vi skal ikke på trikotage, fordi... Jo, ude ham. Hvad er der gennem trikotage? Det er masser af mennesker. Elsker det. Ske med jer. Du bliver et nyt menneske derinde. Men hvad nu hvis... Det ved du da godt. Nej, men prøv, det er altså hårdt at sove. Hvad? Nej, nu bliver jeg nødt til at fortælle mig, hvad er problemet med trikotage? Hvorfor er det, tænker du, at de bor derinde og venter på os? Nej, men har bare særlig kontakt. Hvad snakker I om? Ja, men prøv, du hører det hele. Det er et eventyr. Du vil tro, det er noget, vi finder på. Ja, så tror jeg, vi er blevet enige. Kommer hen og lægger kontrakterne. Så skal vi bare have jer til at skrive under. Jeg kigger op på advokaten. Så begynder hver advokat at fortælle deres egne klienter, hvad er det, jeg lige skal under på? Det er jo en række billeder, der skal tages. I får eneretten til dem, men den del af aftalen er, I sælger den til Nordjuvel, fordi de skal bruge dem i deres reklamekampagne. Men det betyder også, at fordi I ejer dem, så det er jer, der skal producere de billeder, det er jer, der skal levere billederne, I skal tage dem, I skal simpelthen komme med. Og så køber de dem automatisk til en pris på 150.000. 150.000? Gal, mand. Det er en af de største af den slags aftaler, vi har haft til ældre. Vores forældre bliver da vildt stolte. Ja, det. Jeg er allerede stolt. Men okay, jeg er også imponeret, når jeg lige får samlet en, som Janni hjemme med Nordjuvel. Ej, det var en genial idé, jeg fik der. Hvad var det? Janni Borgen? Det var hende, hvis du boede på toilettet. Ja, sådan et eller andet sted. Jeg kan ikke engang huske, hvilket toilet. Janni har jo ikke ville arbejde med andre end Asidu og juvelerende i pagoden og sådan noget. Så det er jo helt stort. Jeg ved ikke... 150.000. Ja, men vi må bare... De siger, at du har en særlig indflydelse på hende, Olga. Nå, men I skal bare skrive under på her. Jeg har sagt til dig, Olga, og du nægter det hver gang. Hvad? Så banker det på døren igen. Kommer der lige nogle skrædder ind? Vi stiller os klar til at modtage. Jeg kan ikke lige skrive under først. Jo, det kan vi godt. Og jeg kigger på dem. Og det er en god aftale. Den er ganske, ganske fin, den aftale. Okay, super. Jeg skriver under. Tusind tak. Og så er jeg klar til at modtage nyt tøj. Og så kommer I ind i noget ordentligt tøj. Ej, det er ikke nu så. Der er ikke en masse på det. Man har ikke kravlet ned ad den nedløbsrør i det. Nej. Men det er almindeligt fint modetøj. Og jeg opdager, med det samme dag kommer ind. Hov, så kommer de der anerkendte nede plejer på. Men det var godt. Ej, det var rart. Så bliver der skålet lidt i champagne. Nu vil de gerne. Okay, champagne. Ja. Og alle er meget tilfredse. Og de forventer, at de har billederne om 3 uger. Og da I endelig er færdige, så kommer Jan lige hen til jer. Nå, skal vi så se, at komme afsted? Nu er alle advokater gået, og Janni Borg... Ja, kom, så kører vi. Ja, det kan godt være, hun var pisse sur, men det er jo hende, der får rigtig meget ud af den her aftale også. Janni altså Janni Borg, mener du? Ja. Fordi hun får, de får Janni Borg. Ja, men I må forstå, de der mennesker, siger Janni. Tingene er jo sådan meget formelt. De havde forestillet sig, at der skulle tage en masse billeder, og så skrev kontrakt og sådan noget. Ja. Det er jo noget, der kommer på avisernes forsøg. Det kunne de jo have gjort til sidst, da vi fik nyt tøj på. I er godt klar over, at der blev sendt en glimmerjournalist ud af det værelse, der ikke kom ind, ikke?
Kan vi ikke lige tage et billede her til sidst, altså med kontrakten og dig eller sådan et eller andet? Det er det, vi gør, så kan jeg aflevere det ind på relation, så bliver de glade. Ja, så kan vi lige et lille plaster på såret. Det tror jeg, det gør vi simpelthen. Vi stiller lige op, og Janni med kontrakten og et stort smil og champagne i hånden. Ja. Og så er vi lige med. Og så tager jeg et rigtig godt billede. Ja, det gør vi. Da I kommer ned i hålen. Og så er vi lidt mere klar til dem. Sådan, selvom det ikke er så. Hvis jeg, vi, det er business. Nu, og så begynder de at spørge. Ja, hvor er vi pivtrætte. Vi har allerede hørt rygtet om, at det skulle være en af de største modelkontrakter, der nogensinde er lavet i Triptykon. Det vil de gerne høre mere om. Hvor meget fortæller I? Jeg ved ikke. Ja, vi kan da godt fortælle om beløbet. Ja, ja, vi kan da godt fortælle om kontrakten. Det er ikke en hemmelig kontrakt. I fortæller om kontrakten. I fortæller om, at de kommer meget op i det, og I kan se, at der står også nogle glimmerjournalister og interviewer jer imellem. Men Janni, hun kender jo ruten og fortæller jer, at I må godt svare, men I skal gå samtidig med at gøre det. For ellers så bliver I bare stående, og det stopper aldrig. Godt. Jamen, vi går. Så hun lærer jer, hvordan man går og svarer på spørgsmål samtidig, og stille og roligt her, og fint og smiler og sætter sig ind i en vogn og kører bort. Du har lyttet til rollespilspodcasten Glimmer. Glimmer er en fortælling fortalt med rollespil, og vi benytter os af regelsystemet LEF version 5, ej blot til lyst, fra 2021. Du kan høre meget mere på YouTube og Facebook, samt de mest almindelige podcast, du benytter. Få et overblik på hjemmesiden lefnet.dk og vær med til at udbrede budskabet ved at like, dele og rate vores podcast. Glimmer produceres af Levende Eventyr og Fantasi med støtte fra sponsorerne fra Patreon.